What the fuck? Dude! What? Oh god, nej. Prøv at sætte oh damn, der er skrevet. Det er flere ting, du skal tro. Jeg tror, at jeg sagde oh damn til noget, der skete i spillet. Kom, jeg kom sgu da ikke på sidste plads! Hvad fuck er det for en... Dude! Jeg kom på første plads! Jeg kom på første plads! Hvad er det for et lortespil? Let's go! Na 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 na. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Let's go! Kør! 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 Afsted!